Er vi klar, Ris? Ja. Er du klar? Yes. Det gør vi. Ja. Noget hele sådan. Nej. Der var ingenting der, Ris. Du vidste ikke, hvad der skete. Seriøst. Må jeg holde hunden? Har du det på video? Jeg så det slet ikke, jeg har skrevet med hånden op. Jeg ved ikke, om man kan se det. Og jeg måtte det godt. Jeg ved ikke, om man kan se det på videoen, den er ret hvid i forhold til... Den er gået lige i næsen. Nej, det altså, jeg er væk på den der. Altså, jeg kan sådan stumpe over det hele. Ja. Vingerne, de duer da endnu. Ja, jeg fik sådan en der.